Velkommen til Madvig plus Østergaard på B3. Og du har netop lige hørt Carpark North med nummeret Transparent and Glasslike. Velkommen til et nyt program her på B3, som hedder Madvig plus Østergaard. Og det hedder det, fordi det er os, der er i studiet. Det er det nye partnerskab mellem de to værter. Madvig plus Østergaard. Det vil sige ikke længere dig, der sidder i 2 timer med de her timer for dig selv, men derimod 3 timer. Og så der er jeg sammen til at passe det hele. Altså før alt det her sommerradio, vi har lavet med de sprøde heste og monkey business og alt det der, der sad jeg jo også her sådan, fra 11 til 13 hver dag. Så jeg vil gerne starte med at byde dig velkommen her på programmet, Thomas. Velkommen. Tak skal du have. Velkommen til formiddagen, kan man også sige. Det er første gang, jeg sidder på det formiddagen tidspunkt. Formiddagen, klokken er lidt over 12. Ah, men det er sådan noget formiddagsagtigt. Hvis man kun arbejder weekend om aftenen, så bliver det her sådan en formiddagsagtig ting. Ikke? Det er næsten morgenarbejde for mig, det her. Altså, inden vi overhovedet går videre lige og fortæller om, hvad det er, vi skal bruge de næste 3 timer på i dag, så vil jeg godt fortælle, at Thomas han prøvede at snige sig udenom allerede og komme med på det første program i dag. Hvad mener du med det? Jeg mener tidligere på dagen, vi havde aftalt, at vi skulle mødes herinde klokken 9. Du havde aftalt, ja, det ringer. Ja, så ringer du til mig og lægger en besked på min telefonsvar. Hvad du så ikke ved er, at den har jeg lige spillet ind i computeren her, så nu kan alle høre her. Jo, nu kan alle høre, hvordan Thomas han prøver på at komme udenom at være med i det første program. Han kunne prøve at høre her. Lige syg, det er Thomas. Jeg tænker på, nu er det altså skide godt vejr. Kunne du så ikke bare lave den første udsendelse alene, fordi jeg vil bare skide gerne på stranden i dag? Der er ikke nogen, der hører forskellen der. Så var de var en dag forsinket, eller et eller andet. Så... Nej, hvis det vil godt være i morgen, så måske den første uge kunne du lave. Ved du hvad, jeg ringer, når jeg måske er klar til at lave noget radio. Skal vi ikke sige det sådan, så kan du lige sætte nogle CD'er på eller et eller andet. Ved du, hvorfor sætter du ikke bare en opsamling på, og så kommer vi med på stranden begge to? Hey. Prøv lige at give dig en, og jeg er på vej til radioen nu, ikke? Hvad er det sådan, at kaffe eller et eller andet hyggeligt, der går? Det kunne bare være herhyggeligt. Her totalt heroptogshyggeligt, på den her fede måde der. Ring i Wallis. Det er godt, du. Prøv at høre, der er noget, vi skal have talt om der. Faktisk var det en opringning for, om du vil have kaffe med.